Forestil jer, at arbejdstid, overarbejde og mødetid registreres helt korrekt, automatisk og uden manuel fejl. I slipper for manuelle indtastninger, reducerer fejl i løn og undgår flere leverandører. En løsning. Mindre administration og fuld kontrol. Når medarbejderne møder ind, scanner de deres personlige QR-kode for at stemple ind. Som alternativ kan de også indtaste deres medarbejder-ID. Hvis medarbejderen er mødt til tiden, stemples de ind på vagten med det samme. Udstempling foregår lige så simpelt, ved at scanne sin QR-kode. I tilfælde af en glemt indstempling kan man hurtigt og enkelt registrere den manglende indstempling ved at angive det korrekte mødetidspunkt. Medarbejderen kan angive en årsag, hvis der stemples for sent, for tidligt eller arbejdes uden for den planlagte vagt. Alle stemplinger bliver vist direkte fra planlæggeren i vagtplan. Clockpoint logger automatisk brugeren af, så terminalen altid er klar til næste medarbejder. Lyder det relevant for jer? Kontakt PDC og lad os se på mulighederne sammen.